så skal jeg huske at sige noget, jeg glemte at sige alle de andre gange. På jeres indgangsbillet er der en prøvetime til halv pris, hvis I viser, at du rent køber en prøvetime i studiet. Så, og det er for alle. Ja, det var der ikke lige på. Nå, vi skal så til duo-kategorien. Det betyder to mennesker på en bowl, eller to mennesker på to bowls. Og de første, det er Sally og Mia. De har trænet sammen i hvor lang tid? I dag! Et par timer? Måske en time, som man husker. Det var de første, der fandt ud af, at nej, det var det. At de gerne ville lave show, men nu kommer de også hoppet på. De hoppede på, som jeg hedder. Så nu får vi se, hvordan det går. Giv mig rigtig stor ret!